er rigtig mange, som bliver tvunget ud i det, Ja. som ikke gør det frivilligt. Ja. Jeg tror, det er nemmere for dem, hvis det bliver forbudt. Sandsynligvis ja. Hvorfor? Fordi jeg synes ikke, om jeg er bange for, at der er for mange, der bliver udnyttet. Det synes jeg godt nok er svært at svare på. Altså sådan som debatten kører lige i øjeblikket, kan man jo godt blive i tvivl om, det er en god idé, fordi hvis det bevirker, at det kommer til at ske endnu mere i skjulte, end det gør i dag, er det ikke en god idé at kriminalisere det. Nej. Hvorfor ikke? Ikke i forhold til dem, som vi er uenige i. Okay. Dem, som eventuelt kunne... Altså Alfonser, det er det, der står bagved. Ja. Det synes jeg. Det skal man ikke. Men har man det som et erhverv, man tjener penge, ligesom jeg går på arbejde og tjener mine penge. Det er mit valg. Altså, det er et stort problem, fordi at jeg har godt hørt om at kriminalisere folk, der køber sex. Ja. Men til gengæld, så vil man ikke forbyde af kvinder, der tilbyder sex. Ja. Ikke? Og ifølge dansk lov, så er det forbudt at opfordre til kriminalitet. Så derfor så synes jeg, at loven skal altså lige laves om, før den skal gennemføres. Ja, jeg tror jeg faktisk, at jeg synes, for at beskytte kvindens integritet og egen værd og sådan nogle ting, at det er for nemt at prostituere sig og sin krop og ting, som jo kan gå ud over nogle andre personlige ting. Ja. Så altså i hvert fald har der været en masse om den debat omkring, om det skulle lovliggøres, og de skulle tale skat og sådan nogle ting. Ja. Og det synes jeg er helt urimeligt. Altså det skal det selvfølgelig ikke. Men jeg var faktisk ikke klar over, at det ikke var ulovligt. Nej, ikke rigtigt. Hvorfor ikke? Fordi jeg synes, at det er et erhverv ligesom så meget andet, og hvis man har lyst til det, så skal man have lov. Ja. Og jeg ikke skal gøre det. Ja. Og hvad vil du gøre?